Only rapper to rewrite history without a pen, no ID on the track, let the story begin. Er der noget, du skal med på turen? Ja, det er glasellefond. Tasken. Saftevand og min mad i. Du har saftevand og madpakken med, Så skal jeg nok lige mit pas med os. og dit pas med. Det må jeg heller. Ja, fordi du skal med til Tyskland i dag. Glæder mig over broen. Du elsker at komme over broen. Ja, det kan Kan du købe slik? Ja, det skal jeg. Jeg har pengene med. Ja. Henning, sjov med det. Jens over til middag. Ja, sjov med det. Jeg skal have pis, Mars. Det sælger sig ikke. Det sætter sig ikke. Pinocchio-kugler. Ja, det kan jeg lide. Jeg elsker kalok. Så jeg fik på at gå op til bæren og købe romkugler, masse romkugler. Det sælger sig. Som Morten og Peter. Ja, Hvad betyder det? det betyder, at lade være at spise romkugler hver dag. Det med ham der mand der. Blande ris. Fanden er det en god bog. Det ved jeg. Jeg kan ikke læse. Ja. Jamen, han er jo en skurk. Nej. Det passer ikke. Nå. Er han en held? Ja. Jeg har mange slip også. Rigtig mange slip. Only rapper to rewrite history